Hej. Hej alle sammen. Jeg har taget Pjarns iPad. Han sidder lige derhenne, han kan køre mig. Vi er til noget. Vi er til noget lægen. Og vi er en YouTuber, og vi hygger os pisse meget. Vi sidder og gamer fucking meget, og vi hygger pisse meget, hvad? Hvad? Men Niels, det er som sagt Bjarns iPad. Vi lige prøve at kigge på ham en gang. Oh, he's right there. What the fuck are you? Oh, shit. Man kan næsten ikke se dig. Men Bjarn, han lægger mange af de her videoer op. Meget snart. Nu stopper man den. Ah, der er han.